Så er det sgu studenter ude igen. Der er nogen her, der glæder sig. Og det er også mig. 9 dages fest. Hvad så, Kolding? Jeg har hooket jer op. Vi åbner 23.30. Fri entré den første time. Og du kan få en drink inden klokken 1. Er det noget, man skal købe? Hvor fanden er dig? Du får det gratis. Det er sådan set fedt nok. Vi har fået ny bøsevand i huset. 1,5 liter. 800! 800. 800! 800. 800! Og selvfølgelig er der også nogle glas her med. Det er fandme bøse. Du kan også bare få dem med almindelig glas. Så har vi fået dem her på hylden. Jeg fik 12! Hold kæft, hvor er det fedt! Vi ses på torden. Nej, jeg har slet ikke bestået. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the Hashtag, skal du på studenterov, så kig ned på Axeltorv. Are you with me?